Så vil jeg gerne sige rigtig, rigtig hjertelig velkommen til jer, der har valgt at være med her live, men så sandelig også til jer, som ser det efterfølgende på replay. Helt fantastisk dejligt, I har valgt at bruge sådan en torsdag eftermiddag i selskab med mig. Jeg regner med, at det kommer til at tage cirka en times tid. Som jeg sagde lige inden vi gik på her, det kan være en god idé lige at have noget at skrive på og med, hvis I vil tage noter her i løbet, for der kan være nogle ting, som jeg tænker, der er brugbare for jer at tage med herfra. I dag handler det om, at jeg meget gerne vil give jer noget indsigt i, hvad der reelt skaber arbejdskraft, arbejdspres, og så hvordan dit energiregnskab det kan begynde at arbejde for dig, i stedet for imod dig, fordi det er ofte noget der, jeg ser, hvor mennesker føler sig presset og føler sig brugt, og energien den siver ud, uden de egentlig ved, hvor læggende de er. Det handler ikke om, at I skal lave hele livet om, men det her med at begynde at få drejet af lidt tidligere nogle steder, eller i det mindste at få valgt at gøre noget andet, end det I har gjort indtil videre, sådan at I kan arbejde med jer selv og leve med jer selv som udgangspunkt i jeres eget liv. Man kan sige, at den her masterclass er afgjort ikke for dig, der er i fuld balance og leder efter et quick fix, fordi det er ikke det, jeg arbejder med. Det er den langsigtede plan. Det er ikke en langsigtet plan i dag, det er en time, men det er vigtigt for mig at pointere, at det her med, at man lige kan få fikset noget, hvis det kan fikses så let, så holder det heller ikke i længden. Så man kan sige, hvis du fungerer i hverdagen, men egentlig godt kan mærke, at du er på vej ud på et skråplan, som ikke holder i længden, så er du det helt rigtige sted i dag. Inden jeg sådan rigtig dykker ned i materialet, jamen så er der i hvert fald 3 emner, jeg sådan lige vil pointere, som I får med jer herfra i dag, og det er, du får indsigt i, hvorfor du mister din energi, og så også noget omkring, hvordan du kan sætte en prop i hullet, så du begynder at stoppe drænet. Hvilke valg i livet, der faktisk nok koster dig dyrere, end du regner med, og så hvordan du kan begynde at tage små, bevidste nye valg, sådan at du kan begynde at ændre retningen, uden at du skal lave hele livet om. Mange opdager faktisk lidt for sent, at er man ramt af arbejdspres, så er det ikke mængden af opgaver, der er den, tungen på vægtskålen. Det er de mønstre, vi har i livet. Og man kan jo sige, hvis man taler om opgaver kontra ansvar, så er det med kun at kigge på opgaverne, det er sådan en symptombehandling, hvor hvis vi begynder at kigge på ansvar, det kommer ind på lidt senere, så begynder at kigge på årsagen til, at I er havnet der, hvor I er havnet. Jeg ved godt, at jeg indimellem siger lidt for mange gange, når jeg tænker og bliver lidt for begejstret, så kommer der lidt en tænkelyd med. Det er ikke befordrende, men jeg håber, at I bærer over med mig. Jeg har fokus på det, men det smutter altså indimellem. Apropos. Jeg deler noget af min historie nu, og jeg deler den ikke, fordi den er særlig. Jeg deler den, fordi den er genkendelig. Fordi det, jeg har oplevet og eller har været igennem i mit liv, det oplever jeg også hos mange af de mennesker, jeg arbejder sammen med i større eller mindre grad. For omkring 14 år siden blev jeg lagt ned af stress og udbrændthed. Man kan sige, det er jo ikke fordi det bare lige pludselig skete. Det er sådan noget, det kommer ad åre grundet de forkerte beslutninger. Det kan man se bagefter, det ser man ikke, når man står i det. Men i rigtig, rigtig mange år havde jeg været på vej ud over kanten, uden at tage hensyn til det vigtigste menneske i mit liv, og det er mig selv, og det er det også i jeres liv. Det vigtigste menneske i jeres liv, det er jer selv. Og vi er rigtig gode til at tage os af alle andre. Jeg fungerede, jeg leverede, jeg tog ansvar, og man kan sige, der er også mange, der har en forestilling om, at de mennesker, der bliver ramt af stress eller brænder ud, at det er fordi, de ikke kan følge med. Og man kan sige, der er min oplevelse
det fuldstændig modsatte. Jeg kommer fra en familie, hvor der altid er blevet arbejdet hårdt. Der er blevet knoklet igennem, og det er både mine forældre, og det er mine bedsteforældre på begge sider. De har under ingen omstændigheder ligget på den lade side på noget som helst tidspunkt. Så at være en person, der altid forsøger at gøre sit bedste, er alt for god til at sige ja, og alt for dårlig til at sige nej, tager ansvar, det var sådan, jeg levede i rigtig, rigtig mange år af mit liv. Ja til ansvar, ja til tempo, ja til opgaver. Og jeg blev også anerkendt for det. Og det har også været en gulerod for mig et meget langt stykke hen ad vejen. Og blive anerkendt. Det var nok lidt min drivkraft, eller mit kryptonit i alt for mange år. For jeg blev anerkendt for det, jeg gjorde, ikke for den person, jeg var. I mit arbejdsliv, der steg tempoet højere og højere og højere, eller mere og mere og mere. Der var virkelig knald på. Og der var ikke, der blev ikke taget noget af i arbejdsopgaverne. Der var vildt mange opgaver. Og man kan sige, der var mange ting, der skulle hænge sammen. Og derhjemme var der også travlt. Og det siger jeg, fordi det er jo sjældent, at sådan et mønster, det kun viser sig i et af ens livsområder. Hvis man først har et mønster, så det er jo ikke sådan, at der er ligesom en fotocelle, når man går ud af døren og går på arbejde, så er man en personlighed, og når man så går ind igennem døren, når man kommer hjem igen, så er man en anden personlighed. Det er, hvis man har tendens til, jeg havde i hvert fald tendens til at sige ja til for meget, det var både derhjemme, og det var også på arbejde, og det var i vennekredsen, så skal man betale en regning på et tidspunkt. Mit humør var presset, jeg var kort for hovedet, irritabel, jeg trak vejret meget overfladisk, altså det nåede næsten kun lige forbi drøblen og lige ned og vende øverst i lungerne og kom ikke ned i maven. Og i dag ved jeg også godt, at hvis du trækker vejret dybt ned i maven, så kan du meget tydeligt mærke, hvordan du har det, om der er noget, der fungerer, eller der ikke er noget, eller der er noget, der ikke fungerer. Det havde jeg hverken tid, lyst eller overskud til at mærke. Og derfor så blev det sådan jeg fik ilt ind, men jeg fik ikke iltet mit system, og jeg fik i hvert fald ikke mærket, hvordan jeg havde det. For jeg troede, jeg havde tid. Jeg troede, at jeg havde masser af tid. For jeg havde den her holdning til, at jeg kan sove igennem på onsdag næste uge, fordi der skal jeg møde senere. Eller, at det er jo weekend lige om lidt, så er det der, jeg lige sover igennem. Der var bare det ofte, når jeg nåede til weekenden, så havde jeg sådan en frygtelig hovedpine, fordi de her stresshormoner, de stadigvæk drønede rundt i systemet, og de tog altså ikke på ferie eller holdt fri, fordi det var weekend. Så jeg troede, jeg havde tid, og man kan sige, den her med, jamen det tager jeg mig af senere, det virkede lidt ansvarligt på overfladen, men det er jo nogle af de valg og beslutninger, der bliver rigtig, rigtig dyre på den lange bane. For min krop var ikke enig i min plan. Og den begyndte virkelig at sige fra. Nu skal I have med, at det havde jo foregået i en rumtid, det er altså adskillige år. Min krop begyndte at sige fra på måder, som jeg ikke kunne ignorere. Hukommelsen svigtede. Jeg var på det daværende tidspunkt ansvarlig for rekrutteringerne i en meget stor virksomhed i Danmark, og det vil sige, at min arbejdsplads, det var fra Frederikshavn til Maribo. Altså jeg dækkede hele landet og var med i hele rekrutteringsfasen hos rigtig mange ledere. Så om jeg nu havde været i Nordjylland, eller jeg havde været i Københavnsområdet, eller jeg havde været nede på Falster, eller jeg havde været på Midtfyn, det kunne jeg simpelthen ikke huske. Indimellem så har jeg holdt ved motorvejsafkørslerne, og kunne ikke huske, hvor jeg var henne dagen i forvejen. Fordi både det, at jeg havde alt for mange opgaver, og jeg piskede rundt i landet. Så hukommelsen svigtede, jeg kunne ikke sove mig til at føle mig frisk. Og der var mange andre, jeg blev syg på forskellige vis, som jeg ikke skal gå ind i, for det er ikke det, der er det vigtige. Det, der er det vigtige lige her, det er, at hvis vi ikke stopper selv, så gør kroppen det for os. Den har med garanti i mit tilfælde sendt rigtig mange signaler, inden det blev voldsomt. Og det tænker jeg også, at der er flere af jer, der kan genkende til, hvis I har været i pressede situationer, eller har haft for travlt i alt for lang tid, at
kroppen har været i gang med at forsøge at, ringe jer op. Kroppen overtog ved mig, vil jeg sige. Jeg blev lagt ned, og pludselig så sad jeg ved lægen, og vidste ikke min levende råd, og forstod slet ikke, hvorfor jeg sad der, og kunne slet ikke forstå, at mit liv, det ramlede. Og jeg blev sygemeldt, og det var en lang sygemelding. Man kan sige, at de næste år, derfra den sygemelding, der handlede det om overlevelse, det handlede om at komme igennem, det handlede om system, altså at være i systemet, fra at have været en, der altid har klaret sig selv, til pludselig at være en del af et system. Der er begrænsninger, og det var svært bare for hverdagen til at hænge sammen. Så det var pludselig blevet mit liv, fra at have haft sindssygt travlt at ligge i det overhalingsbanen i rigtig, rigtig mange år. Så springer vi lige noget tid hen i min historie, og jeg lander i et flexjob. Det er det, jeg kan håndtere. Det er det, jeg har overskud til, og man kan sige, på papiret er det rigtig, rigtig godt at være et sted, hvor der er plads til mig. Der er ikke en masse krav og stramme deadlines og en masse mennesker, som jeg skulle sørge for, at deres liv blev lettere. Her der var der pludselig mulighed for, at jeg kunne have fokus på mig. Så selvom at der var begrænsninger, så var der også noget helle i det for mig i en periode, og det var rigtig, rigtig sundt at være der, og jeg var et super godt sted, hvor jeg var meget, meget glad for at være. Men man kan sige, det her med at være en del af et system, så kan du noget, men der er noget andet, du ikke kan. Og det er jo det, der er jo lidt en give og tage, som vi er en del af i det her land. Det er fantastisk, vi har muligheden for at kunne byde ind på forskellige vis, alt afhængig af, hvor vi er henne i livet, og at det ikke skal se ens ud hele livet, men at der stadigvæk er plads til, at man kan komme ud og yde noget, og føle sig som en del af arbejdslivet også. Og jeg fungerede virkelig godt i det i en lang periode, imens jeg helede. Og så på et tidspunkt kunne jeg godt mærke, at nu var det her ikke nok. Og det var ikke fordi, jeg var utaknemmelig. Jeg kunne bare mærke, at der skal ske noget mere. Jeg var helet så meget til, at jeg godt kunne mærke, at nu skulle jeg noget andet også. Og det var ikke fordi, jeg nødvendigvis havde overskud. Jeg kunne bare mærke, at jeg kan ikke blive i den her form længere. Jeg havde, arbejdet så meget med min bevidsthed og med mine tanker, og begyndte at få indsigt i, hvordan man også kan skabe et godt liv. Og det var ikke det, jeg havde lært tidligere. Og derfor så kunne jeg godt mærke, at den her lille form, som jeg faktisk havde trives rigtig godt i, der var der ikke plads til mig længere. Så jeg kunne godt mærke, at jeg skulle noget andet. Det sker jo ikke fra den ene af til den anden. Det var måneder, det var nogle år, jeg brugte på at både hele mig selv og bygge ud i bevidstheden. Og det tog selvfølgelig tid. Og det var muligt, og det er også en af grundene til, at jeg sidder her i dag. Og det er ikke for at berolige dig, men det er faktisk for at sige noget, som jeg selv manglede at høre på daværende tidspunkt. Og jeg kan godt være, at jeg bliver lidt rørt, når jeg siger det her, men det stopper ikke af sig selv. Det kan ændres, når du begynder at tage dig selv alvorligt, men det stopper ikke af sig selv. Og det mener jeg fra bunden af mit hjerte. Tag dig selv alvorligt. Og hvis du kan mærke, at der er noget, der er ved at skride, så tag handling. Der findes en stor misforståelse om, hvem der rammes af overvældelse. Overvældelse, det kan være stress, og det kan være udbrændthed. Og mange tror, at det er svage mennesker, mange tror, at det er de ressourcesvage, som ikke kan tåle mosten, eller ikke kan følge med. Men i min optik, så er det mennesker, der har været rigtig stærke, rigtig længe. De har haft så mange ressourcer, at de kunne blive ved alt for længe. Og man kan sige, de bliver ved, fordi de kan, og de bliver ved, fordi de ved, at andre mennesker regner med dem. Og derfor så tager de ansvar, de løser problemer, og de får tingene til at ske. Men hvis du bliver ved, uden at få restitueret, så begynder både kroppen og sindet på et tidspunkt at sige fra. Og det er ikke fordi, du pludselig er blevet svag, men det er fordi, at belastningen har simpelthen stået på alt for længe.
Og så fra at man skal, køre helt i hegnet, så bliver der trukket i en nødbremse. Og så er der mange, der føler det som om, jamen så er jeg jo banket tilbage til start, altså a Ludo eller Matador, hvor man bliver banket tilbage til start på et tidspunkt, og nu skal man starte forfra i sit liv. Og nu bliver det nok meget mindre, og nu bliver det meget smallere, og nu bliver det meget mere begrænset, det liv, du skal leve. Og nej, det behøver overhovedet ikke at være sådan. Det er muligt at starte igen. Og du starter ikke fra start, hvis man kan sige sådan. Eller du starter i hvert fald ikke fra 0, fordi nu har du erfaring. Og nu har du indsigt. Og du har en viden omkring dig selv, som du ikke havde før. Så du starter ikke bare grund, eller bare bund, selvom det kan føles sådan. Og det siger jeg simpelthen, fordi jeg har selv stået der, og ved, at det kan se virkelig, til bjerget kan se meget, meget, meget stort ud, som skal bestiges igen, men som man kan sige, selvom du ikke er udlært, eller uddannet bjergbestiger, så har du noget erfaring med dig igennem livet omkring, hvad der er godt for dig, og hvad der ikke er godt for dig. Det vil sige, det bliver beslutningstagning på et helt andet plan, end det var første omgang, da du kørte igennem det. Og jeg har set det igen og igen og igen hos de mennesker, jeg arbejder med i min forretning, og det er netop den, erkendelse, der har været udgangspunktet for, at jeg har bygget forankring forløbet op. Og det er et forløb, der er skabt til at støtte mennesker til virkelig at finde, tilbage til sig selv igen, når prisen den har været høj, og så skal det helst være før den bliver endnu højere. Så man kan sige, at det afgørende spørgsmål er ikke, om du kan fortsætte. Det kan du garanteret godt, men spørgsmålet er, hvad koster det dig, hvis du gør det? Forankring er det forløb, jeg har udviklet, og både i mit eget liv og i de mennesker, jeg arbejder sammen med, så har jeg kunne se, at det, at når vi gerne vil noget andet, og vi virkelig sådan står ved nogle tærskler i livet, så er det ikke, at vi skal... mange tror, hvis jeg bare sætter tempoet ned, så er alting fikset. Hvis jeg bare løber knap så hurtigt, så er alting fikset. Men det er sjældent tempoet. Selvfølgelig kan der godt være i en virksomhed, der er et højt tempo, men det er stadigvæk bare en del af symptomerne, som du lever i og med. Det, som virkelig skaber den store forandring, og det har jeg set adskillige gange nu, det er det her med at finde tilbage til et klart fundament. Så virkelig at få skabt noget ro og noget, altså komme ind til kernen af dig, og få fundet ud af, hvad er det, der gør, at du er så at du er så ud af styret. Fordi hvis vi lægger al vores beslutningskraft og al vores magt ud til alle omkring os, både de relationer, der er omkring os, og de omstændigheder, der er, sådan at det er dem, der styrer, om du lever et godt liv. Det er det mest usikre at leve i, fordi så har du ingen kontrol over noget hos dig selv. Men virkelig at få fundet ind, hvad er det, der betyder noget for dig? Hvad er det, du vil sige ja til? Hvad er det, du vil sige nej til? For bare at tage en simpel ting. Når det kommer fra dig, så vil det være et liv at leve, hvor du ikke, hele tiden reagerer på alt det, der sker omkring dig, fordi du står stærkt i dig. Og når du også bliver bevidst om, hvordan du bruger din energi, jamen så begynder du også at tage styring tilbage igen, og begynder at handle mere bevidst, og ikke så meget bare lige på den her autopilot og plejer. Altså vores hjerne gør jo hvad som helst for at holde os i plejer. Så selvom det er et liv, som ikke er sundt for dig, men hjernen kan godt agere som om, at det her det er genkendeligt, og derfor så er det trygt. Og så forsøger den at holde dig i de kendte adfærdsmønstre, også selvom det her ikke er godt for dig. Jeg arbejder meget med mennesker, som har haft tempoet højt, og som har et stort ansvar. Og de kan også godt mærke, at det her det koster. Og det er ikke et spørgsmål om, at man skal lave sit liv om, selvom man nogle gange kan føle, at jeg ved ikke, hvad jeg kan finde ud af. Nej, men det finder vi ud af sammen. Fordi der er masser, når du får pillet alt det af, som presser og som stresser, og som har taget styring fra dit liv, så kommer vi ind til dig, og så begynder du faktisk også at tage beslutninger ud fra din kerne, og det, som betyder mest for dig.
Vi arbejder i forankring meget med det her med, at energien er vores fundament. Altså at få skabt en stærk og en bæredygtig og altså at have god energi og have frigive god energi hver eneste dag her. Men man kan sige, at det er jo at bruge energien som fundament. Der er jo selvfølgelig også alle de temaer, der helt naturligt følger med, når man har været på i lang tid. Og det er jo blandt andet det her med at kunne prioritere sig selv uden skyldfølelse. Og kunne mærke kroppen igen og forstå den signaler. Og sætte sunde grænser i hverdagen. Og så skabe et liv, hvor tempo og retning og livskvalitet, det hænger sammen. Fordi det er mange af de her livsområder, som er så stjernevigtige. Og når man først har fået, skilt noget af det fra, hvor det er andres forventninger, og det er andres krav til at finde ud af, hvad er det faktisk, jeg gerne vil i mit liv, så begynder de her sunde værdier også at fylde positivt i livet. Forløbet strækkes over 12 uger og giver gradvist mere og mere overblik, får mere ro i hovedet og en tydeligere fornemmelse af at have sig selv med både på arbejde og privat. Men hvad man kan sige, i dag skal det ikke handle om hele det her forløb. I får lige en smagsprøve. Man kan sige, at jeg holder bare lige en lille ting op her, som er sådan lige mit forløb sådan lige sat i overskrifter. Men vi kommer til at kigge meget på det omkring energi, og så noget omkring det med vaner. Fordi det er det, som hvor det kan gøre en forskel i forhold til arbejdspres. Så det er en lille smagsprøve på det her energiarbejde. For når du begynder at finde ud af, hvad det er, der dræner dig, og hvad der faktisk giver dig energi, så sker der noget vigtigt. Og du kan også begynde at se, at det er et spørgsmål om at få klarhed over, at der faktisk er noget her, der koster dig noget. Allerede nu er der noget her, der koster dig noget. Og det er et spørgsmål om du vil blive ved med at betale prisen. Men lad os tage hul på det sammen. Når jeg taler om energilæk, eller energityve, er der også nogen, der kalder dem, så er der sådan 3 typiske i det her. Det er at være mentalt på hele tiden, og tage ansvar for alt. Og så, jeg tænker, der er flere af jer, der kender dem her, men at tilsidesætte egne behov, til gengæld for at få ro omkring sig. Vi har jo bevæget os ind i en måde at leve og agere på i verden. Det er jo ikke kun her i Danmark, men i verden, hvor det her med at være på hele tiden, det er normalt. Vi skal være til rådighed konstant. Vi kan, man kan sige for rigtig mange, der starter arbejdsdagen jo længe inden man egentlig decideret stempler ind, og så fortsætter den indtil hovedet til stop. Vi kan logge på hvor som helst. Vi kan være til rådighed over hele verden, fordi bare vi har en computer eller en mobiltelefon, så er vi til at få fat i. Det er jo ikke nødvendigvis fordi der decideret er sagt, at folk de kræver, at du skal være til rådighed. Men for mange så ligger der et behov for at være til at regne med. Man skal være ham eller hende, som andre føler sig tryg ved, at dem kan de altid få fat i, hvis der er noget, der brænder på. Og nu har jeg et spørgsmål. Jeg kommer til at stille jer nogle forskellige spørgsmål her i den næste lille del af undervisningen her, som jeg gerne vil have, I reflekterer over. Det er ikke sikkert, at I lige kan svare lige nu, men det er godt at begynde at stille jer selv nogle af de her spørgsmål. Og det spørgsmål, I får lige nu her, det er, hvornår blev det normalt for dig at være mentalt på? Også når du egentlig havde fri. Hvornår blev det normalt for dig at være mentalt på? Også når du egentlig havde fri. Den fleksibilitet, som det jo også er, at man giver til sin arbejdsplads, den kan der være en fordel indimellem. Selvfølgelig kan den det, at man ikke er stringent kun 8-16, eller 7-15, eller 8-18, eller hvad man nu har der er naturligt af arbejdstid i den funktion, man er ansat i.
Selvfølgelig kan det være en fordel, at man en gang imellem lige kan sige, at den tager jeg, også selvom det er efter klokken 7 eller 8. Men for rigtig mange, så har den taget overhånd. Det er simpelthen blevet en helt accepteret del af livet at være mental på hele tiden, også når man ikke officielt er det. Og man kan sige, når du begynder at miste fornemmelsen for, at for dig selv, og for at det faktisk, altså hvad er det, der er okay at sige ja og nej til, så er der sket sådan et skifte, så er der sådan en ubevidst ændring i din måde at være dig på. Og man kan sige, det er oftest også en ændring, hvor du bare ubevidst tager ansvar for mere og mere og mere. Og det kan være, at du tvivler på, at andre kan gøre det lige så godt. Men pludselig så får man en idé om, hvis det ikke er mig, der gør det her, så er jeg ikke lige sikker på, at det bliver løst det hele. Eller er der noget, der er ved at falde ned mellem to stole, som jeg er lige nødt til at sørge for, den kan jeg ikke lade falde. Og så kan man sige, så vender man også sine omgivelser til, at det altid er dig, der løser de her opgaver. Og så fortsætter du med at have opgaverne på dit bord, også selvom det koster. Og der er ikke nogen, der nødvendigvis kan se på dig, at du er presset, fordi det er også lidt en del af den her rolle, man er i, at man bider tænderne sammen og hænger i med det yderste af neglene, men selvfølgelig kan du løse den her opgave. Hvis du også er en af dem, som bliver opfattet som hvad skal man sige, driftssikker og ansvarlig, og en man kan regne med, så er der også en stor sandsynlighed for, jeg vil ikke engang kalde det risiko, så jeg vil sige en stor sandsynlighed for, at så står flowet af opgaver jo ikke stille. Fordi hvis det er dig, der altid løser dem, det er lidt ligesom med vand. Vand det flyder hen der, hvor det kan. Og hvis opgaven de bliver løst for dig, så er det der, de lander. Fordi hvorfor skulle man ikke lægge dem der? Og man kan sige, hvis man er ansat i en virksomhed, hvor der også kan være lidt tvivl omkring, hvordan man fordeler arbejdsopgaver, så er det en udfordring. Så man kan sige, at opgaverne vokser, men de antal af timer og minutter, du har til rådighed i døgnet, de vokser ikke. Du får ikke flere end dine 24 timer i døgnet. Og derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt at begynde at kigge på det her. Man kan sige, når vi så taler om det her med at være ansvarsfuld, så er der jo også noget i det her, hvor man siger, en ting er det ansvar, man har fået i forhold til den position, eller det job, man varetager, og så er der det ansvar, man tager. Fordi det er det her med igen, jamen er der andre mennesker, som ikke lige får taget et ansvar, og man kan se, at det skal jo løses, fordi jeg har jo kundens bedste i tankerne hele tiden, og derfor så skal kunden i hvert fald ikke mærke, at der er en kollega her, som ikke vil løse opgaven, så den tager jeg også lige. Eller hvis det er nogle uklare, man ikke lige synes, at de beslutninger, der kommer fra toppen, at de er så lige til at gennemskue, hvad der ligger i det her, så er det altså indimellem, man får taget for mange opgaver på sig, og mange gange får man måske også lavet nogle opgaver, som det faktisk ikke er relevant at tage fat i. Og så er der det her med igen, at der er ikke andre, der sørger for, at tingene hænger sammen, og så bliver jeg jo nødt til at gøre det. Så jeg ved ikke, om I kan høre det, men det her, det er en skrue i den forkerte retning, som bare tager til og tager til og tager til. Ens egne behov, de har det med at glide i baggrunden, og det behøver ikke at være et bevidst valg, men det kan være en konsekvens af at være konstant på. Og det er jo ikke fordi I gør noget forkert, men I har bare et for stort behov for at bidrage. Så er der endnu et spørgsmål til dig her. Er det ofte dig, der tager over, når noget ikke er tydeligt fordelt? Er det ofte dig, der tager over, når noget ikke er tydeligt fordelt? For man kan sige, at det her med, det bliver også lidt normen at være konstant på overarbejde. Fordi det også måske giver en følelse af at skabe værdi, fordi jeg sidder her der til klokken sent hver aften, fordi jeg bliver regnet med, og der er nogen, der er afhængige af det, jeg laver. Og så kan du jo tage af dig selv i weekenden, eller i ferien, eller på et andet tidspunkt. Men kommer et tidspunkt nogensinde, hvor det er dig? Et spørgsmål. Hvis du nu mærker efter lige nu,
Hvor bruger du så mest energi på at holde ting sammen? Hvor i dit liv bruger du mest energi på at holde ting sammen? For man kan sige, hvis du bare bliver ved med at give og give og give og give og give, uden at få fyldt dig selv op, så ender du faktisk med at give fra en tom skal. Og det kan godt mærkes, om der bliver givet fra et sted, hvor der ikke længere er noget at give af. Fordi man forsøger at leve op til det her billede af den person, man engang var. Og man må sige, det er jo ikke fordi, at det jeg gerne vil have, du skal se i det her, det er ikke for at føle, at du er forkert, men at du begynder at få øje på, hvad det faktisk er, der dræner dig. Hvad er det, der stjæler din energi som en tyv om natten? Hvor er det, det ligger? Hvor er det, du ikke har fået sat en prop i hullet hos dig selv? Så bevæger vi os over i det næste af de her 3 emner. Det er, hvilke valg, der koster dig dyrt. Med det, jeg så har fortalt jer indtil videre her, så håber jeg, at det giver inspiration til lige at stoppe op og finde ud af, hvad er det egentlig, der betyder noget for mig? Hvad er livskvalitet for mig? Det kan godt være, det er et stort ord, men så bare, hvad er vigtigt for mig? Og så at vælge, som vil være bedst for dig. Man kan sige, for mange er det, eller i hvert fald for en del af dem, jeg arbejder sammen med, så er det lidt uvant i starten, det her med virkelig at stille dybe spørgsmål til sig selv, og virkelig også, hvad skal man sige, stille sig selv og sit eget liv sådan på spidsen. Men igen, altså, du er den vigtigste spiller i dit liv, og du er ikke holdspiller der. Der er bare dig. Så det er simpelthen så vigtigt at kunne gå ind og begynde at være nysgerrig på, kunne dit liv se anderledes ud, end det gør lige nu? For man kan sige, hver gang du siger ja, når du egentlig mærker nej, så betaler du med din energi. Vi har alle sammen et energiregnskab, og jeg plejer at bruge billedet af et batteri, så hvis man nu bare lige leger, jeg har et batteri her, men når vi starter, og jeg ved også godt, at alle starter ikke med at have 100%, når de vågner om morgenen. Der er mange, der allerede er lidt drænet, så den er måske nede på 70. Men for eksemplets skyld, så siger vi, at vi vågner og har 100% i energireserven, når vi starter dagen. Vi kan jo også blive fyldt op. Det er jo ikke sådan, at alt vi laver, det tager energi fra os. Fordi jeg er sikker på, at I har alle sammen prøvet at mærke, hvis I bliver stillet en opgave, eller I får stillet et spørgsmål, om I vil hjælpe med et eller andet, og så kan I bare mærke, ja, det vil jeg bare helt vildt gerne. Så det er jo nogle af de situationer, og nogle af de opgaver, eller den her opgave, og jeg elsker bare at tale med den her kunde, eller jeg vil bare så gerne hjælpe den her kollega, fordi det ved jeg bare, at jeg er super god til, og jeg synes, det er fedt at lave. Når det er de typer opgaver, så bliver vi fyldt op. Det er god energi, og det kan hvad skal man sige, udligne noget, men hvis du får for mange af de her hvad skal man sige, bliver stillet for mange af de her opgaver, hvor du siger, ja selvfølgelig, men bare tænker, fuck, jeg ved simpelthen ikke, altså hele kroppen stritter, skriger lavmældt, at jeg er på overarbejde, jeg kan ikke mere. Så hvis selv bitte små opgaver, som giver du lige tage en kopi af den her kontrakt, kan virke uoverskuelige, når du er slidt, og du er brugt, og du er helt nede i, at det er lige før, det kan være både et helt tømt batteri, og det kan være et afladt batteri, så er vi virkelig der, hvor det er bekymrende. Så hvornår har du sidst sagt ja til noget, selvom du godt vidste, at det ville koste dig noget? Hvornår har du sidst sagt ja til noget, selvom du godt vidste, at det her, det vil koste dig? Det er virkelig ikke for, at du skal dømme dig selv i det her. Det er for at blive klogere
Jeg ved godt, at jeg ikke nødvendigvis stryger jer med hårene, men jeg tænker også, at I er her for at få en viden omkring, hvordan kan I gøre noget anderledes i jeres liv. Fordi rigtig mange af de valg, vi tager, dem tænker vi ikke over. Vi tager dem bare. Det er totalt autopiloten, eller plejer, der bare, man siger bare ja. Også selvom at, nu har jeg glemt, nu har jeg sagt ja til noget, både mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, og så troede jeg faktisk, at jeg havde fredagen til lige at trække vejret. Der kom der så lige noget ind for højre, som jeg egentlig godt kunne have taget mig af, hvis jeg ikke havde sagt ja til det andet fra mandag til torsdag. Så det er det her med igen at være bevidst, være klogere. Man kan sige, at mange af de beslutninger, vi tager, de er ubevidste. Og hvis du står over for en opgave eller en forespørgsel, så kan du jo prøve at stille dig selv et enkelt spørgsmål. Og det er, hvad betaler jeg med lige nu? Betaler jeg med energi, jeg har? Eller betaler jeg med noget energi, jeg allerede mangler? Men autopiloten får bare lov at bestemme. Og i en hverdag, så kan du jo også kigge på din hverdag. Hvor bruger du mest energi? Er der nogle bestemte opgaver, der kræver mere energi? Er der bestemte relationer, hvor du bare kan mærke, her er jeg simpelthen lige nødt til at booste mig selv, for ellers så ved jeg, at jeg kommer drænet ud af den her samtale, eller det her møde, eller den her middag, eller den her kaffeaftale, hvad det nu er. Eller er der bestemte situationer, som stjæler din energi? Det behøver ikke være noget, du har svarene på lige nu og her, men det kan bare være interessant at kigge lidt på, hvor er det egentlig, du bruger mest energi? Og man kan sige, at det kan skabe noget klarere bevidsthed, fordi uden bevidsthed, så er der ikke rigtig mulighed for at vælge anderledes. Så gør du jo, som du plejer. Og så bevæger vi os over i det tredje emne, og det er netop bevidstheden. Fordi det er ikke de store forandringer, vi taler om, det er de små justeringer. Ved at blive mere og mere bevidst om, hvad er det for nogle tankemønstre, hvad er det for nogle adfærdsmønstre, som styrer, så begynder du at flytte dig fra autopiloten, og så lidt mere selv at rykke over i førersædet. Når du begynder at se dine mønstre klart, og også forstå, hvad dine valg faktisk koster dig, så kan det blive nemmere at handle anderledes. Og man kan sige, det er ikke for at lave livet om, men det er for at undgå at bare køre videre, som du plejer. Og det viser sig ofte i de små valg, hvad du tager på dig, og hvad du vælger fra. Og så et spørgsmål til dig lige nu og her, det er, jamen, hvis du nu fortsætter, som du gør nu, hvad koster dig så mest? Hvis du fortsætter, som du gør lige nu, hvad koster dig så mest? For rigtig mange, så handler det ikke om at få mere energi. Det handler faktisk meget mere om at stoppe lækagen. Fordi hvis du først begynder at have fokus på, at her der giver jeg ikke den energi, som er meget dyrebar. Det er reelt vores vigtigste valuta. Det er vores energi. Og derfor så er det ikke noget, vi bare kan kaste i grams til enhver, der beder om hjælp eller støtte. Jeg ved godt, at er man i en arbejdssituation, hvor der er nogle krav, så kan man ikke nødvendigvis vælge alt til eller fra. Men det er vigtigt at få kigget på arbejdssituationens rammer, og få taget snakke om her, hvis der er noget, hvor tingene slet ikke hænger sammen. Hvad vil det betyde for dig, hvis din energi begyndte at arbejde for dig, i stedet for imod dig? Så det er nogle af de spørgsmål, der kan gøre dine valg lidt tydeligere i hverdagen. Når man begynder at forstå sin energi og se, at der faktisk er mulighed for at vælge anderledes, så sker der ofte to ting. For det første, så bliver tingene mere klare. Det, der bare føltes tungt og uoverskueligt, kan begynde at give mening.
Ikke fordi det er løst, men fordi det begynder at blive tydeligt, at det slider, og hvorfor det slider. Og det kan også pludselig give et behov for at tage stilling i forhold til at gøre noget andet. Ikke nødvendigvis at handle lige med det samme, men altså finde ud af, hvad kunne næste skridt være, hvis det her det ikke bare skal glide mig ud af hænderne. Og hvis du sidder lige nu og tænker, at det kunne jeg faktisk godt tænke mig at arbejde videre med, noget af det, du har fået indblik i her i dag, så vil jeg meget gerne invitere dig til en uformel samtale med mig. Det er ikke en salgssamtale, det er en samtale, hvor vi kigger på, hvor er det, du står lige nu, og hvad kunne du faktisk godt tænke dig, hvad kunne give mening for dig herfra. Så det er en afklarende snak, hvor der er formålet er at kigge på dit liv for at skabe overblik, og ikke for at presse nogle former for beslutninger igennem. Der er også mulighed for at stille spørgsmål i chatten. Jeg kan se, Sofie, du har været aktiv. Jeg har ikke lige kunne stoppe midt i min snak her, for ikke lige at miste tråden her. Men du stillede blandt andet et spørgsmål omkring det her med, at det kan være, om man tør at stille spørgsmålstegn ved ens arbejdssituation. Det er selvfølgelig med forskel, kan man sige, om man tør eller man ikke tør. Men hvis man ikke tør, så tænker jeg, at så kan konsekvensen simpelthen blive uoverskuelig stor. Så det er ikke et spørgsmål om, at man nødvendigvis skal tale bål og brand fra starten, men de fleste mennesker, der er ansat i virksomheder, er mennesker, trods alt. Det er ikke nødvendigvis, at de har de samme typer værdier, som det man måske kunne ønske sig. Men jo, der er nogen, der ikke tør, men så tænker jeg også, at hvis man ikke tør at tage snakken, så kan det i yderste konsekvens koste dig helbredet. Så er det igen, hvad er vigtigst i det her? Er det at passe på dig selv og sørge for, at du har et godt liv, eller er det at bare blive ved, så længe du kan, og så knækker filmen på et tidspunkt? Potentielt. Jeg skal lige se her, om der var nogen andre, der havde stillet spørgsmål på nuværende tidspunkt. Og det er det her, jeg er bange for omkostningerne, for omgivelserne, men man kan sige, at det er et spørgsmål om, det er omgivelserne ved at vel, der er vigtigere end dine. Så det er selvfølgelig en personlig ting, at man skal vælge. Jeg kan kun sige, at jeg ville ønske, at jeg for mig selv havde sagt fra, før jeg gjorde. Fordi det er en ualmindelig hård pris at betale at komme ned og bide i græsset så voldsomt. Men det ligger selvfølgelig ikke på mit bord. Jeg kan kun sige, at tage dig af dig. Vær opmærksom på, om du trives, om du kan trække vejret frit, og om du er glad, når du tager på arbejde. Og er du ikke det, så tænker jeg, at der er noget andet, du skal tage fat i. Nogle af de spørgsmål, der ofte går igen, popper op, og derfor så tager jeg gerne lige spørgsmål og min tolkning af svar på dem, og så kan I så se, om I kan bruge dem eller ej. Men der er mange, der har faktoren ind at vende. Jeg ved ikke, om jeg har tid til det her, fordi et forløb, 12 uger, det er meget, det er lang tid. Men vi skal jo ikke være sammen i 12 uger. Det er en gang om ugen i en time til halvanden, og så er resten er fleksibel i forhold til dit liv. Så man kan sige, det er ikke mange timer sammen med mig, men selvfølgelig får man refleksion og en-til-en sparring og undervisning i det her, fordi man er også startet op på et forløb, hvis man gerne vil noget andet, og hvis man tager sig selv seriøst. Så det er en klassiker at have tid som en indvending, men fakta er, at det er ikke fordi, du skal lægge mange timer i lektier eller i undervisningstiden. Mange føler også, at de er allerede godt i gang med at øve sig, de har fået lidt sparring fra venner og familie, og derfor hvorfor skulle man så tage et forløb? Jamen, man kan sige, at venner og familie ser sjældent ens bindevinkler.
på samme måde som en uvildig part. Og det er jo det her, det er også det, man får i et forløb med en professionel. Det er jo, at man får en uvildig sparring, coaching, og får kigget på, jamen det her, du ser slet ikke, hvad det er for et mønster, der kører af med dig, eller du ser slet ikke den her blinde vinkel, som bliver ved med, og som siger, styrer noget i dit liv. Det får man blandt andet, når man vælger at tage en mentor eller at tage en træner og en underviser. Det kan man sige, det er jo sådan i alle livets henseender, at vil man gerne have resultater noget før, så er det godt at tage en træner. Man kan også forsøge at lære alting selv, men så tager det bare længere tid. Så det er spørgsmål, om man gerne vil have resultaterne nu, eller man sagtens kan vente i meget, meget lang tid, fordi den mulighed er der selvfølgelig. Og så er der så kommer pengespørgsmålet op, og der er der mange, som ikke lige har en vis sum penge på kontoen lige nu og her, men man kan sige, hvis der er en advarselslampe i bilen, der blinker, jamen så finder man pengene, fordi det er vigtigt nok, og så kryger den på værkstedet, og så får man den serviceret. Og man kan sige, der kan være rigtig mange advarselslamper, der blinker og lyser i kroppen og i sindet hos os som mennesker, men vi ser dem ikke. Det er godt, at vi kan mærke dem. Og prisen, den kan være meget, meget højere end en værkstedsregning fra en bil. Så man kan sige, at vi bruger rigtig mange penge på mange ting i hverdagen. Det er alt sammen et spørgsmål om prioritering. Og mange vil, jeg vil have den her 14-dages sommerferie, det er fint, så bruger du 25.000, eller hvad med det nu kan koste. Og så kommer du hjem, og så står du nok det samme sted 14 dage efter. Men hvis du vælger at investere dig selv, så er det største aktiv. Fordi det er jo en forandring, som varer meget længere ud over det her forløb. Men det handler jo ikke om at bare købe mere. Det handler om at vælge noget, som faktisk flytter noget. Så tusind tak, fordi I har været med her. I har brugt en lille time sammen med mig i dag. Fedt, at der bliver skrevet noget, og I er aktivt med. Jeg ser, I nikker ind imellem, og I ser betænksomme ud, og det er fint. Så tænker jeg, så har jeg sat nogle processer i gang. Vi har jo talt om energi og om bevidste valg og om mønstre, og man kan sige, det var ikke mit formål at give jer svar på alt, men at sætte en refleksion i gang her, og derved skabe noget andet klarhed omkring, at det faktisk er værd at tage dig selv alvorligt. Så igen, kan du mærke, at du er nysgerrig på, hvad et samarbejde med mig kunne bidrage til i dit liv, så er du meget, meget velkommen til lige at skrive besked, eller svare på en af alle de mails, du har fået fra mig om, kan vi finde en samtale tidspunkt, så skal jeg nok tage kontakt til jer, og så finder vi et tidspunkt, der passer os bedste, os begge, det var det, jeg ville sige, undskyld. Nå, jeg kan så også vrøvle, når jeg har talt i en time. Sådan er det, når ordene de vil meget gerne hurtigt ud her. Det beklager jeg. Men et tidspunkt, der passer os begge, så vil jeg hjertens gerne tale med dig. Så indtil da, eller uanset, så siger jeg tusind tak for i dag. Tak fordi I var med. Det var fantastisk. Tak skal I have. Hej hej.